Stoft, den sidrende luft.
Det er så stille.
Thank you.
Det skal knives, så må du ud for. Så må jeg snakke med min bankdirektør, at jeg kan forklare det. Så lige jeg vil så lige fortælle lidt om Birgit og den tid, som I ikke kender. Det har jeg gjort. Da hun bliver født, da hun blev omgående født, hun viste sig så ved at sætte ind i livskraft. Jeg har nogle bælter af en år, som jeg var knap et år gammel. Og der er det med, at jeg får et bælter ned i skolen. Jeg ved ikke, hun var 10-12 år. Måske lidt ældre. Så vidste hele ejendommen, når hun gik på vækst. Så ved I, hvad hun gjorde? Hun satte sig ud på tynden ude. Og så afsagte hun alt, hvad der stod i flittige hænder af tekster til forskellige sange, som hele ugen og hele dag. Alt det der rakler og stændige og hvad der nu ellers forekom. Så alle lyttede anstændigt, fordi vi boede i stuen. Og hvor det ikke var særlig sjovt. Vi boede der i garage, og jeg ved ikke hvad. Jeg var svart. Og der var det så kun i 2-3-4 år, og så vender hun hjem igen. Så tager vi sgu her ned igen, så skal jeg nok også sætte det. Så skal vi ikke ud, hvor jeg kan slå det. Jo, det er det. Og jeg tror ikke, hvor det er. Mark, skål, du længe leve. Hurra! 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 Skål. Skål. Jeg tror, det er langt. Han fortæller, hvor det er langt. Hurra! Thank you.
vej for den. Hvad smager? Det er Nicoline. Ja. Det findes ikke med... Jo, der er på en fald. Jeg skulle sådan tisse. Det var lige meget dårligt. Jeg sagde herovre, jeg er helt ondt af. Så sagde jeg til, der var vi flyttet sammen med hans svigerforældre, så sagde jeg, jeg er ligeglad. Jeg går ud og tisse. Ja. Og så går man jo lige rundt og sådan. Og, ja. Selv damer, selv sådan. Jamen, du har jo ikke noget valg, men det er jo ikke. Ja, ja, ja. Når du kan. Ja. Hvad er årsagen? Hvad er årsagen? Hvad er årsagen? Hvad er årsagen?